Hej, det her det er en kort præsentation af, hvad man kan bruge Camtasia til. I det her tilfælde, der vil jeg gerne lave en præsentation over en PowerPoint, og så vil jeg gerne redigere den herinde i Camtasia. Det, som jeg har gjort i forvejen, er, at jeg har lavet en optagelse af min skærm ved at klikke på den røde knap hernede. Her får jeg mine optagemuligheder frem, og når jeg trykker på optag, så går det i gang, og så efterfølgende kommer min optagelse automatisk ind i Camtasia og ligger her. Den har jeg nu trukket ned i min timeline, og nu kan jeg redigere den. Heroppe har jeg mine redigeringsmuligheder, og herinde har jeg mit vindue, hvor jeg kan se min præsentation, og jeg kan trække tingene, som det passer mig. Det jeg gerne vil gøre, er, at jeg vil lægge et cut ind. Den skal være kortere, min video, så jeg fjerner lige noget af min video. Så har jeg lyst til at fremhæve nogle af de ting, som står i min PowerPoint. Det kan jeg gøre ved at benytte mig af ikonerne heroppe for eksempel, og simpelthen trække dem ind over billedet. Her kan jeg så vælge at lægge nogle overgange ind over mine billeder, så den for eksempel fader ind og ud. Den lille pil, jeg har lagt på. Sådan der. Noget andet, jeg kan gøre, er, at jeg kan bruge andre medietyper. For eksempel kan jeg hente et billede. Den kom der. Og den kan jeg ligeledes lægge ned i min timeline. Jeg kan også hente en video ind, som jeg har optaget på et andet tidspunkt med min mobiltelefon, og lægge den ned i forlængelse af. Min færdige video kan jeg jo uploade på YouTube, eller et andet sted, hvor studerende kan få adgang til den. Jeg håber, det giver lidt indblik i, hvad Camtasia kan bruges til.